Russisk skov, hvor en grusom heks, blot at nævne navn skaber angst og frø. Tænder gjort af stål, hænder svøbt i vind, stjæler børn fra vugge mod lås og trø. Hun flyver i ly af natten på sin nådesløse jagt. Ser du hende, bør du være på vagt. Baba Yaga, Baba Yaga. En heks fra de mørke skove, så djævelske som genin. Baba Yaga, Baba Yaga. Betinger de vilde vinde, selv ulvene frygter hende. Hun skræmmer med mand og kvinde, undtagen en. Okay, kvinder og børn forrest, herrene bagved, tak. Ikke skubbe, der er rigelig plads til alle. Lad være at prøve det her derhjemme. Oplev den totale beherskelse. Hold vejret, folkens, for nu kommer det rigtig sjovt. I Mongoliet, hvor jeg boede engang, stod alt i flammer, ilden gnistrede og sprang. Folk råbte frelsers, hvis der er nogen, der kan. Så åd jeg ilden skyllet efter med vand. De råbte bare top. Den fantastiske, den utrolige, ukulige, fantastiske. En venlig, let antændelig fyr at stole på. Jeg er B-A-R-T-O-R-K. Folkens, denne lille sag vejer over 5.000 kilo. Gå straks over og sæt en stopper for det ækle rottefjæs. Nej, Ludmilla, lad ham være. Han er da smadret sjov. Deres højhed, kan de... som de ønsker. Lad ham være. Folkens, det her er en drage. Et pragteksemplar. Vejer nemt 150-200 tons. En ildspyer. Dræber med et enkelt vift med halen. Pas på her. Heller sikkert en stendød. En gang i Shanghai kom en drage forbi. Og jeg blev Shanghai'et til gastronomi. Men lige inden jeg blev et som ragu, samlede jeg al min styrke. Og ved at bruge dragens vægt mod ham selv, fik jeg kastet ham af. Og jeg gav ham et bum i solar plexus og et pang i nyrerne. Den mistede pusten, for jeg kan min kung fu. Han ser en bartok, den fantastiske. Han er klar, han er bare den mest dynastiske. For dragen fik slet ingenting at gumle på. Tak til B-A-R-T. Og Gud være med det fjols, der ikke kan forstå, at Bartok er et naturtalent og svær at slå. En bravermus, der gør det være tante på. Hans navn er B-A-R-T. Det er forbi. Gudskelov. Hey! Så tager vi det roligt, bamsefar. Ja, så bliver vi vist nødt til at skrue bisten på. Abrakarate! Se nu rigtig godt efter. Her er et halsstik. Der er en lige dobbelt sømandsknude. Og denne her hedder godnatbjørn. Yes! Yes!
Tusind tak, folkens. Yes, det er alt for meget. Wow. Bravo! Bravo! Prins Ivan! Prins Ivan, det der er en romanerring. Ingen borgerlige må nogensinde bære den. Hvorfor? Fordi sådan har det altid været. Nå, men lidt forandring fryder. Selvfølgelig deres højhed. Så er det afsted. Tak fordi du glæder mit folk. Hold da op. Det var da det mindste, jeg kunne gøre. Hej! Wow, prøv lige at se, hvor den skinner. Altså, man kan ikke gå rundt og give kronjuveler til almindelige folk. Særligt gøjler. Man opmuntrer dem bare. Men det var også det, jeg ville. Ludmilla, nu er ikke så mokket. Folk var helt vilde med ham. Så du ikke, hvordan han fik den til at grine? Det var rart at se dem glade. Pladder. Jeg synes, han var sjov. Hvor? Hvad synes du? Han var meget sjov. Det var fjerne røg. Og flagermusen stod og holdt kylling. Det var stærke sager. Eller, da han slog til. Ja, deres højhed. Jeg ved det. Men en dag vil de blive sammen. De må vise respekt for deres krone. Hvis ikke, hvordan forventer de så bønderne skal? Deres højhed. Hører de efter? Jeg er træt af at høre efter, Ludmilla. Hvis jeg er den kommende zar, gør jeg, hvad der passer mig. Og så er det dig, der skal have respekt for kronen. Jeg undskylder. En til mig, og en til mig. 1, 2, 3 til mig. 1, 2, 3 til mig. Og 1, 2, 3, 4 til mig. Og nu... Hvorfor gør du det? Du ved, jeg hader det. Det vil altid kunne more mig. Hold op, du vil da ikke lade sådan en smule uskyldig drilleri ødelægge en af vores fineste optrædener til dato. Du var inspirerende i dag. Fokuseret totalt på øjeblikket. Du overgik langt, hvad dit ringetalent har format til. Tusind tak. Og jeg... Tja, hvad skal jeg sige? Indlevelsen af min død i dag ville have gjort Prometheus for leje. Bundet til en klippe. Okay, så sig klippe mig her og der. Jeg ville ønske, du kunne høre dig selv. Det er faktisk temmelig irriterende. Kritiker. Og hvad om jeg vil spørge, laver du nu? Jeg opdeler vort ringebytte. Hvad mener du? Nej. Hvorfor ikke bruge, hvad vi har? Vi er jo alligevel altid sammen. Nej. Ret skal være ret. Du har da ikke tænkt dig at beholde den der. Hvad snakker du om? Han gav mig den jo. Ja, men han er et barn. Det er en ring for fyrster, og du burde vide bedre. Men det gør jeg måske ikke. Man kan håbe, du en dag bliver klogere. Værste skud, perfekt balance, min ven. Her. Perfekt balance. Jepsen. Begge sider lige store. Og et fnuk. Flot. Så er du vel ikke noget imod, at jeg tager den her side? Stop lige en halvfister. Her gør man så umage med at dele og... Giver du så prinsen den ring tilbage, eller hvad? Haster det sådan? Han løber jo ikke nogen steder.